Det er den vej der. Nej. Ja, der er overhovedet ikke. Det er jo ikke sjovt det her. Wow. Det var da bare, det er overhovedet ikke sjovt. Loft, nu skal du rulle ned af den der rampe. Loft. Hold nu kæft, din tart. Det er så den vej. Rampen er i den vej. Det er det. Det kommer pisrullerne. Ned fra den der, ikke også? Det er pisrullerne. Vind der. Vind der, siger han så. Jeg har rullet op her. Min værre som nat. Ikke så mange gange, jeg har. Ikke så mange gange, som jeg har. Hvad laver you? Der er faktisk udviklet toiletter her, vil jeg gerne påpege. Ramo. Ej, det er fandme kedeligt. Hvorfor fanden filmer jeg, hvis der ikke er nogen lortetoiletter? Ja, hvor filmer du stadig? Hvorfor gør du ikke, Mike? Hvorfor gør du ikke ned ad rampen? Ej, jeg gør det, mand. Jeg holder... Gå væk. Gå nu væk. Det var godt. Ej, gå nu væk. Loft, kan du åbne døren? Hups. Det er da faktisk rimelig nemt at køre på. Gå væk derinde. Ja, ja. Vi skal lige filme Loft. Så bliver kørt eller hvad? Ja. Måske skråt. Man ved det ikke. Men det er da meget sjovt. Hups. Nu kører man lige, man skal. Hold kæft. Jeg skal både styre kamera og jeg ved ikke hvad. Det der sker, det er Loft, du skal ned ad den der rampe, som så er lige derovre. Og der var en kost. Jeg vil dreje lige udenom. Eller over den. Kæft. Kosten er i vejen. Kør dit! Loft, sit. Loft, er du sød at sætte dig? Hold nu kæft, sæt dig ned. Hvad? Ej, han er... Jamen, han er gået. Hvad? Altså, du skulle også sætte udenom det slip. Loft, han opdager dig aldrig. Og han er helt nede i den anden ende. Ja, jeg skal sagtens høre, det kommer kælderne og... Den siger lige rulle, og så ligger du der. Åh, fuck, hvor du ligger. Eller... Boom. Kan du lige sætte dig op? Hej, så sæt dig dernede. Sæt dig dernede, mand. Så kører du bare hen ad gangen. Ej, kører du hen ad gangen. Du skal have hovedet tilbage, og så skal du nærmest ligge derinde. Jeg holder den for dig. Så skal du lige smile op til mig, inden jeg gør det. Watch out! Woohoo! Oh no! Jeg troede, du stadig fyrede.